1, 2, 3, 4. Jamen, jeg hedder Jonas, og jeg er den ene medstifter af Prolog. Og jeg hedder Sebastian, og jeg er den anden medstifter af Prolog. Jamen, vi mødte Sara for snart 4 år siden, da jeg på en lille tur til Bornholm fik lov til at møde Sara i hendes studie og se nogle af de fantastiske ting, hun laver. Vi ønskede ligesom at skabe en kop, der ligesom kunne være et sensorisk bindeled til den kaffeoplevelse, vi gerne vil give hernede i Prolog. Som ligesom kan være med til at styrke det værtskab og den gode oplevelse, vi gerne vil give til vores gæster. Både via kaffen, men også via den service, vi ligesom giver. Så det måtte gerne være en kop, der var håndlavet, hvor der var noget håndværk iblandt. Vi prøvede med en masse forskellige former og størrelser, og det vigtigste var sådan, at der ligesom var sådan en lidt større overflade, så man ligesom kunne dufte aromaen i kaffen, om det så var i en pulver eller i en espresso-kop, så var det ligesom kunne, at kaffen ligesom kunne få lov til at leve i koppen. Og så havde vi en masse sådan, referencer i forhold til, hvordan udtrykket så skulle være. Men det var rigtig vigtigt, at vi mødte Sara i Bornholm for ligesom at mærke de omgivelser, Sara bevæger sig rundt i. Og for ligesom at kunne finde en forbindelse i forhold til det, vi skulle etablere. Jeg hedder Muri, og jeg drejer Prolog-kopperne. Og det har jeg gjort i over 3 år nu, sammen med Sara. Det er rigtig fedt at være med i det her proces og lave Prolog-koppen, hvor vi har startet fra et par stykker, et par prototyper, og nu er det faktisk har udviklet sig så meget, at jeg kan næsten ikke være med til at producere. Så meget hype er det på dem, og jeg er rigtig stolt af mit håndværk, og jeg elsker at dreje, så det... Jeg tror, at i forhold til den barista-konkurrence, som jeg stillede op i til først Amsterdam og siden i Boston, det handlede jo egentlig meget om at lave den perfekte kaffeoplevelse, kan man sige. Og der handler det jo ikke bare om, hvordan kaffen smager, men også hvordan bliver den præsenteret, og altså hvordan er oplevelsen med visuelle udtryk og det sensoriske, både hvordan den føles taktilt, og hvad vejer koppen, hvordan føles det ligesom at have kaffen i koppen, når du sidder med den. Og der tror jeg, eller der ved jeg, at den proces med at arbejde med Sara, den var meget spændende for os, fordi jeg tror også, vi blev lidt klogere på selv, hvad det var, vi egentlig forstod ved den måske perfekte, det er lidt for stort ord at bruge, men i hvert fald komme tættere på, hvad det vil sige for os at give en rigtig fantastisk kaffeoplevelse i bedste fald. Og sådan helt konkret, der var det jo blandt andet det her med, at jamen altså, hvad sker der, hvis vi ligesom tager inspiration fra et vinglas og ligesom får koncentreret aromaerne af den måde, den bliver formet på. Det med, at den har den her faktisk den her isolerende overflade med den her lakering, den har fået, hvor den ligesom bobler lidt op. Det er jo selvfølgelig en reference til Bornholm og klipperne der, og de alger, der gror der, men det har også den her effekt, at du faktisk kan lave en kop, som er meget let, samtidig med, at man ikke brænder sig. Jeg tror også, det er derfor, at når man ligesom finder ud af, okay, det er jo et samarbejde mellem Sara og os, hvor det er jo rigtig meget Sara, men vi føler også lidt, at
at det er også fordi, vi jo har været med i processen, og for os er det jo ligesom blevet sådan en del af Prolog, den her kop. Hvor man kan sige, at alle de her D'er, det blev ligesom på en eller anden måde cementeret til at blive en forlængelse af Prolog i en forstand. Og det synes jeg egentlig har været meget inspirerende at se, hvordan at en ting ligesom kan blive integreret i ens DNA på en eller anden måde, så det ligesom er gået fra at være en idé til at være et håndgribeligt ikon nærmest for os. Fra ligesom at vi har haft en idé, til du har en idé i dit hoved, til at vi formidler det sammen, og så vi ligesom rammer noget i et produkt sammen, der er så konkret. Det synes jeg bare, altså, hvor vi begge to er meget begejstrede for det. Det synes jeg bare har været helt fantastisk for den proces, og noget, sådan, der gør, at vi virkelig er stolte af de kopper, vi har udviklet sammen. Yes, fedt. Ja, det er godt.